Gambit her. Jeg kommer nu med endnu en gang af Lego-visen. Vi stoppede med at sige tallene på grund af, de er ved at blive alt for høje. Og hvad nytte har vi af det? Ja, jeg vil lige starte med at sige ved valget, hvem der skal være konge over Karibien. Jack Sparrow, Angelica, Blackbird eller Spider-Man. Alle sammen skal råbe deres favorit. Jack Sparrow! Det er vist allerede klart. Jack Sparrow er kongen. Ja, jo. Hey, ved I hvorfor han griner sådan? Fordi han er ond. Ikke stemme på ham. Jeg tror det var en anden. Søn af Jack Sparrow, ikke? He. Du er ret lille fyr. Hvad hedder du? Cyclops? He. Ja, og nu går vi så hen til Hades. På grund af, at alle dem fra Voldemorts hold, som var interviewer, de er nu interviewer her i Dragorden. Juhu, kom her, producer. Yeah, Filmer du? Ja, hvorfor skulle jeg ikke det? Hvorfor skal jeg altid være i Lego-avisen? Hvad Gambit? Lad os komme videre. Hen til dig, Hades. Ja, Hades her. Jeg taler nu med spanskeren, der også skulle finde en Fountain of Youth. Ja, hej. Jeg har lært at tale noget andet spansk. Det er så kedeligt dansk. Ja, jeg kan godt se, det er meget kedeligt. Ja, og jeg vil nu gang med at pudse de her dejlige 2 kopper, som jeg kan bruge til ungdomskilde. Ja, vil du så lige forklare, hvordan det egentlig foregår? Ja, man har de her 2 specielle kopper, så skal man putte vand fra ungdommens kilde ned i dem, og så en af dem skal der være en havfrues tåre. Og så skal der være 2, der drikker den. Den med havfruens tåre, for så er livet fra den anden, der ikke har havfruens tåre, når de drikker det. Så vil det så sige, at den, der har drikket koppen med havfruens tåren, får nogle ekstra år at leve i. Ja, mange ekstra år. Hen til jer 2. Hej, Finvør her og Bellatrix. Vi taler nu med teleporting fat guy, teleporting fat guy. He's fat, and he's a teleporting guy, and he's fat. Ja, du er ret mærkelig. Men vi vil så gerne lige spørge dig om noget. Om nogle spørgsmål. Godt. Først. Hvorfor var du egentlig med i Smosh video? Det er faktisk videoer. Men, den har faktisk noget gerne at spørge dig om. Du er jo en dødsgardist, så hvorfor er du egentlig her? Tja, alle de andre dødsgardister er jo også her. Ja, men du er ond. Hej. Bellatrix, du ved godt, at du ikke er væk nu, ikke? Ja. Lad os komme videre. Hen til jer 2, svar på Patrick. Det er ikke os. Gå dog videre. Nej, de må ikke se mig, når jeg er sur. Nej. Væk! Hej. Punisher her. Hvem er det, jeg skal interviewe? Nå, hej. Hej, Nick Fury. Hej. Jeg kan så skyde Davy Jones, når jeg vil. Hvorfor skyder du ham ikke bare nu? Så har vi da en mindre for Dragorden. God idé. Hej, Barbossa her. Jeg har nu lavet teams, så vi skal bryde ind i ungdommens kilde. Fordi de lige infiltreret den tilbage. Men vi har nu Arslan og Møta. Og Voldemort nu får det her tilbage. Kom nu, lad os gå derind. Nej, det vil vi ikke. Hvorfor ikke? Vi er jo kongens mænd. Og kongens mænd har, og kongen har sat os ud på en mission. Ja. Så nu skal vi ud på den mission og forklare det, som kongen vil have. Ja.
kongens mænd. Jo! Haha. God bestikkelse, hva'? Hey, helt ærligt. I glemte mig. Det er dig, der skal interviewe dig. Nå. Hen til dig, Filmjernepin. Hej, Filmjernepin her. Jeg viser nok ikke nogen billeder lige nu. Det er sådan, eller det er ikke fordi jeg stopper med det. Bare, jeg kunne ikke lige finde nogle rekvisitter. Det nåede jeg altså ikke. Du ved godt, at du har haft ret lang tid til den næste Lego-avis. Ja, hold din kæft. Men vi vil gerne lige tale om Lego Horror, som snart kommer. Ja, Lego Horror. Det kommer både til at handle om Alien, Predators, Chucky, Freddy Krueger og Michael Myers, Jigsaw, Samara, Ghostface, alle mulige. Ja, der er sikkert nogle, jeg har glemt. Men der er rigtig mange, gysermordere med i den. Det bliver rigtig spændende. Og der bliver selvfølgelig også nogle mennesker med, og det bliver en rigtig god serie. I kan lige få sådan et lille preview fra det. Det her hus kommer til at have en stor rolle i den. Ja, det var vist det, vi kunne vise. Ja, vi kan jo for lige for sjov kigge lidt ind på Fountain of Youth. Ungdommens kilde. Så kunne vi også godt tænke os at komme ind i Fountain of Youth. Ja! Og hvorfor startede jeg ikke den her gang? Helt ærligt, producer. Hvorfor skal de? Nok fordi, at de har mere... Hvordan kan man se det? Magt end dig? Ja, men så hej.